Skal vi gøre det i kreativ, eller hvad? Hej. Skal vi spille noget? Minecraft! Måske kan I ikke godt så høre mig, det er fordi vi taler i telefonen. Så I kommer ikke til at høre så meget fra mig igen. Ja. Så skal vi ikke bare begynde? Jo. Okay, lad os begynde. Og det her, det bliver selvfølgelig også lagt ind på vores... Hvad? Og det her, det bliver også lagt ind på vores kanal, GJ. Men I kommer ikke til at høre så mig så meget, det er derfor I lige... Måske siger det hvad, uden I kan høre det så. Ja, nu er det vigtigt. Hvad skal vi lave? Det ved jeg ikke. Bygge et hus. I kan lige se mit højhus, jeg har lavet. Kom Ja. ind. Kommer nu. Jeg har lavet trapper. Ja. Det er ikke så langt videoen kan være, fordi jeg skal også lige bedre. Nej, vel, du har lavet trapper. Trappe, indtil vi kan finde. Det er da sindssygt, hva'? Ja, ikke? Ja. Og hvis I ser den her inde under vores kanal, GJBrothers.dk, så må I godt abonnere. Så må I godt abonnere til Emil HD's kanal. 2 sekunder, jeg kommer nemlig. Ja. Jeg smutter lige ud og begynder at bygge en by. Sammen med mig. Nummer 2 vil også være med. Og så tilbage. Ja, Emil! Vi går ud og bygger en by over jorden. Udover. Ej, og jeg tager trapperne. Det er ikke godt. Kommer I langsomt i dag nu? Vi tog trappen. Vi bygger en by over jorden, Emil. Okay, en flyvende by. Ja. Jeg blokker mig lige op. Ja. Bare blok. Så skal vi så sætte foran her. Det er fint. Ja, det er fint. Vent. Vent, Andreas. Det er så vildt. Skal vi bare have sådan en kæmpe plade, eller hvad? Ja, Hvordan kommer man så op i den? vi sætter foran heroppe. Ej, det gider vi ikke. Det er bare os, der kan komme herop. Okay. Nu har vi lige sådan en stor, sådan et dejligt jord. Ellers, så det gider vi ikke ødelægge. Og vi skriver selvfølgelig også IP'en i beskrivelsen. Sådan så I kan finde vores server. Og det er på... Man kan spille den på den her. Minecraft PE. Pocket Edition. Ja. Og så tror jeg, vi stopper nu med at bygge ud. Jeg kan også godt lave huse i luften. Lang tid. Og for eksempel, jeg ser med på deres kanal, må meget gerne like og abonnere til mit HD. Hvad skal vi så bygge nu? Så Emil, nu skal vi bygge hus. Ja. Jeg lige udlægget her der. Vi bygger lige et hus over. Jeg bygger lige lidt mere plads. Ja.
Så er der vindue. Det var bare hurtigt til. Var det sådan et lille hus, eller hvad? Hvad? Altså et lille hus, du byggede. Ej, jeg har ikke bygget det. Nu. Men det var bare vinduer. Der fører der lige en, der kører efter lige der, hva'? Ej, jeg bygger bare. Hvad så? Bare med vinduer i den her gang. Du efterligner det lidt. Nej, Det gør jeg ikke. gør du det? Kan du ikke bare gå på Hawaii? Hvad? Tror du ikke snart, vi skal til at slutte for den her video? Inden vi slutter. Og når vi engang er færdige, så viser vi selvfølgelig byen. Ja. Og vi har VIP-rundvisning. Vi slutter den altså nu. Ej, slutter. Hun slutter den her inde på midten. Vi slutter den ind på midten af byen. Alle sammen nu, vi går ind i midten. Jeg står Må jeg sige farvel? Ja, det gør det bare. Okay. Mange tak for at I så med. I må gerne like